Et stort hjerteligt velkommen til alle I dejlige mennesker, som har valgt at kigge forbi i dag på denne store dag for mig. Hvis der altså er kommet nogen. 25 år har jeg nu regeret i denne kommune. De første 6 år på landstedet Ellekilde i den smukke landsdel Skovlunde. Så flyttede jeg til landstedet Egebjerg i den lige så smukke landsdel Ballerup. Her er jeg også blevet mødt med åbne, kærlige arme. Her har jeg regeret i omtrent 19 år, og fra den første færd er jeg blevet mødt af Jan, Peter, Ellen og Allan. Allan, som nu ikke mere er iblandt os, men som stadig er i mit hjerte, ja, i vore hjerter. Så havde jeg den glæde at møde Rikke, og for en stund Jan, som blev Rikkes udkårne. Tak for det møde til jer begge. Nye tider oprandt. Marina, Emilie og Thomas kom til landsdelen i løbet af årene, der randt. De kære mennesker har også gjort min bygade til det sted, hvor det er fantastisk, positivt, hjerteligt, muntert og udfordrende at drage til, når jeg ikke regerer på Møllevej. En varm tak, som i virkeligheden ikke er et stort nok ord, skal lyde til de mennesker, som er mødre, fædre, søskende, familie til disse fantastiske væsener. Jeg takker af hele mit hjerte for, at jeg har den ære at være blevet en del af disse børns liv også. Tak for det. De kollegaer, de ledere, de mennesker, alle som en, som har været en del af mit liv i landsdelen Bygaden i disse mange år, skal også af hjertet have den største kærlige tak for tiden, vi tilbragte sammen. Tak for jeres fantastiske varme, støtte og tålmodighed med mennesket Ellis. Tak til hver og en. 2015. Bygaden. Mine kollegaer nu i dette øjeblik. Jeg er et heldigt menneske, fordi jeg har jer som kollegaer og ven. Fordi Bygaden er et fantastisk hjem og arbejdsplads, hvor jeg synes, vi gør det godt, hvor der ikke er ævl og kævl, men respekt og forståelse og hjælp at hente, og ikke mindst supergod stemning og humor i hverdagen og ved fest. Så igen af hele mit hjerte, tak. Sidst men ikke mindst, tak til alle I andre skønne mennesker. Min familie, mine venner, kollegaer, ledere, bekendte, som er kommet her i dag for at gøre denne dag uforglemmelig. I betyder alle så meget for mig i mit liv. Tak. Slut.